Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan tjekke eller bruge MATLAB til at tjekke nogle af løsningerne fra opgavearket omkring determinanter, inverse og egenværdier. Så jeg skriver lige en kort beskrivelse af, hvad det er for en opgave op, vi ser på. Den her sidder 330, opgave 9, hvor der står, at vi skal finde alle løsninger, eller vise, at der ikke findes løsninger til det her ligningssystem. Og det første jeg gør, det er at opskrive ligningssystemet på udvidet matrixform, hvor jeg tager koefficienterne foran x, det er et 7-tal, foran y, det er et 9-tal, og foran z, det er minus 14, og så den her værdi på 36. Semikolon for at gå på ny linje, eller ny række. Tre punktummer for at få MATLAB til at forstå, at det her er samme linje. Og så ellers taste de næste værdier ind. Og så kan vi løse det ved hjælp af Gauss-Jordan elimination, altså skrive den om til det, der hedder reduceret række echelon form. Og det kan den her funktion gøre, RREF. Og vi kan se, hvad bliver resultatet af det hernede. Og det kræver lige en anelse fortolkning. Fordi resultatet herfra, det er svar til to ligninger med tre ubekendte. Og vi har ikke nogen ligninger, der modstrider hinanden. Så vi vil faktisk ende ud med at have uendelig mange løsninger. Men lad os lige prøve at se på, hvordan ligningerne egentlig ser ud. Den første ligning, det hedder x minus 2 gange z skal være lige med 0. Og den anden ligning hedder y skal være 4. Jeg kan ikke lige skrive y, sådan der. Som så kan omskrives til følgende. Den første ligning hedder så x lige med 2 gange z. Sådan der. Og den anden ligning hedder y. Fortsat lige y lige med 4. Det vil sige, at vi har det, vi kalder en fri variabel, z, i vores opgave. Og jeg kan vælge z til at være hvad som helst, og når jeg først har bestemt, hvad z er, så kan jeg bestemme, hvad skal x være, og hvad skal y være ved hjælp af de to resterende ligninger. Så derfor vil der være uendelig mange løsninger til ligningssystemet her. Godt. Lad os prøve at se på den næste. Den er k, 7, 8, 11. Sådan der, hvor der står, at vi skal finde den inverse til den her matrice ved hjælp af Gauss-Jordan elimination. Så vi starter med at indskrive matricen. Så først så taster jeg matricen ind og tjekker, at den ser rigtig ud, og den ser ud til at matche herover. Så for at få den over på en form, hvor vi kan bruge Gauss-Jordan elimination, så tager jeg matricen. Og efter matricen, så sætter jeg en enhedsmatrice med en 3x3 enhedsmatrice, så den nu kommer til at se ud på følgende måde. Vi har den oprindelige matrice, og så har vi en enhedsmatrice sat på efterfølgende. Og så vil jeg køre Gauss-Jordan elimination på den her. Så vi tager fat i RREF igen på den her AI-matrice. Og det giver os følgende resultat. Så må jeg lige se, om jeg kan få plads til at få det hele på det hele linje. Sådan der. Godt. Målet med den her omskrivning er egentlig at få lavet en identitetsmatrice her i de første 3x3 felter. Det er ikke lykkedes. Vi kan se, at vi har en række, der kun består af nuller. Og det fortæller os, at der faktisk ikke findes en inverse til den her matrice. Så selvom der står noget herover, og vi har kørt Gauss-Jordan elimination på det, så er det ikke den inverse til matricen. Det kan vi også tjekke på en anden måde. Nemlig ved at se på determinanten. Så vi bestemmer ved at skrive det a, og da determinanten har en værdi på 0, så ved vi også, at matricen ikke kan inverteres. Så man kunne faktisk have startet opgaven med at beregne determinanten, konstaterer, at den er 0, fint, så kan vi overhovedet ikke finde den inverse matrice. Lad os tage den næste.
Det er den her K8113, hvor der opgaven er, at vi skal bestemme egenværdier og tilhørende egenvektorer for matricen hernede. Så ligesom før, så taster jeg først matricen ind. Der er 6, 2, minus 2, 2, 5, 0 og minus 2, 0 og 7. Så er matricen tastet ind, og så skal jeg bestemme egenværdier. Og egenværdier kan bestemmes ved hjælp af den her funktion, der hedder EIG. Og hvis vi lige ser på hjælpen til funktionen, så kan vi få en idé om, hvordan den egentlig opfører sig. Sådan der. For at vide, at EIG producerer kolonnevektor E, som indeholder egenværdierne af den kvadrerede eller kvadratiske matrix A. Og hvis vi kalder det på den her måde, så får vi til dels en diagonal matrix D med egenværdierne. Det er den her, og en matrice V, som er de tilhørende egenværdier. Ja. Godt. Så lad os prøve at se, om vi kan kalde funktionen på den her måde, så vi også får gemt outputtet et fornuftigt sted. Sådan her. Og det, der kommer ud her, det er, at vi til dels får V, et output, der hedder V, der indeholder tre kolonner, og hver kolonne svarer til en egenværdi. Og så har vi en D-matrice, som er en diagonal matrice, hvor egenværdierne, der hører til, hvad er de her egenvektorer, de står ned langs diagonalen. Så egenværdien på 3 har den tilknyttet egenvektor, der er givet herop. Og det kan vi lige prøve af. Så først skal vi lige se, om vi kan hive den første egenvektor ud. Det gør vi ved at tage alle rækker ud, men kun den første kolonne. Sådan her. Så det giver vores egenvektor. Og så kan vi sammenligne, hvad er egenvektoren ganget med egenværdien på plads 1,1, altså det første element. Det giver en ting, og vi kan sige, jamen, hvad er A, vores oprindelige matrice A, ganget med den her egenvektor. Og hvis de her to er ens, jamen så er det en egenvektor, vi har fundet, og den egenværdi, vi har fundet, den passer os. Og vi kan se, at det første resultat heroppe, det giver 2 minus 2 og 1, og det er præcis det samme, som når vi tager matricen gange på egenvektoren. Så vi har bestemt en tilhørende egenvektor til den her matrice heroppe. Og hvis vi ser på resultatet heroppe fra, så kan vi se, hvordan ser de andre egenvektorer ud, og hvad de tilhørende egenværdier. Så der har vi egenværdier på 3, 6 og 9 i det her tilfælde. Godt. MATLAB behøver ikke den her information om, at en egenværdierne er sat til, eller har værdien 3. Den får løst det polynomie, det karakteristiske polynomie på anden vis. Men skulle man regne den i hånden, så kræver det, at man kender et gæt på en af egenværdierne for at kunne bestemme de andre. Yes. Nå. Lad os prøve at se, om vi kan få løst den næste opgave her med 8.10.1c, hvor vi igen får givet et ligningssystem. Jeg vil gerne taste ind på udvidet matrixform, så jeg giver først koefficienterne for x, y og z for den første ligning. Og så fortsætter jeg med koefficienterne for x, y og z for den anden ligning. Og den er konstant til sidst, og så tilsvarende for den tredje ligning. Sådan der. Så nu har jeg fået tastet det ind. Og vi kan igen løse den ved hjælp af Gauss-elimination. Så jeg kalder RREF på den her udvidede koefficientmatrice, vi har, for at følge en resultat. Som svarer til følgende ligninger med, at x er lige x plus z er lige med 1, og y minus 2 gange z er lige med 0. Det omskriver vi.
til noget lidt andet, nemlig at x er lige med 1 minus z, og y er lige med 2 gange z. Og herfra, eller faktisk allerede når vi har det på den her form, kan vi se, at der er uendelig mange løsninger til ligningssystemet. Og vi kan finde eksempler på de her løsninger ved at vælge en værdi for z. Vi kan sætte den til at være 0, vi kan sætte den til at være 1 eller en milliard, eller hvad jeg nu har lyst til. Og når vi så kender z, så kan vi beregne de to tilhørende værdier for henholdsvis x og y ved hjælp af formlerne her. Og så har vi værdier, der løser ligningssystemet. Godt. Og så mangler vi den sidste hernede med, at vi skal bestemme den inverse af den her matrice ved hjælp af Gauss-Jordan-elimination. Så lad os først få tastet den ind. Og nu kan vi jo lige starte med at tjekke, om vi til dels har tastet matricen rigtigt ind, og om determinanten er forskellig fra 0. Fordi hvis determinanten ikke er forskellig fra 0, så har vi ikke en chance. Det var det problem, vi løb ind i før. Jeg taster matricen ind her. Umiddelbart så synes jeg, det ser fint ud i forhold til, hvordan den ser ud i opgaven. Og determinanten får vi at vide, at den er minus 1. Så det betyder også, at vi har en chance for, eller at vi kan finde den inverse. Jeg laver igen den her matrice, hvor vi først har den oprindelige matrice, og så derefter identitetsmatricen, så A, E, Y, E. 3. Lad os lige tjekke, at det ser rigtigt ud. Så det er en entitetsmatrice, vi har sat ind herover, og vi havde den oprindelige matrice her. Og så kan vi køre den her RRIF-kommando på matricen, og vi får følgende resultat herude. Og ja, så er spørgsmålet, hvad man lige kan bruge til det. Så jeg gemmer lige det her i den variabel, der hedder reduced AI. Og så det, vi skal gøre her, det er så at få hævet de sidste tre kolonner ud af matricen her. Så A invers. Vi har så se, om jeg kan hæve ud herfra. Det er alle rækker, jeg skal bruge, og det er så kolonne 4 til og med 6. Står her, så nu får jeg hævet de rigtige kolonner og rækker ud og har gemt det her i AINV. Og så mangler vi at tjekke, at AINV ganget med A, at det faktisk giver vores identitetsmatrice. Det gør den. Det var det ene krav, vi havde til en invers matrice, og det skal også gælde den anden vej, så hvis vi siger A gange AINV, så får vi også en identitetsmatrice her. Så nu har vi brugt Gauss-Jordan-elimination til at bestemme den inverse af en matrice. Man kan også gøre det en anelse lettere inde i MATLAB ved bare at sige env, og så til selve matricen, og så får vi den inverse matrice ud med det samme. Men det her, det var lige nogle eksempler på, hvordan man kan taste forskellige opgaver relateret til linear algebra ind i MATLAB, i hvert fald når det drejer sig om at finde inverse matricer, egenværdier og determinanter.